God fredag, god weekend. Jeg har lige lavet en ekstra video til John Winter på bedre tider. Det er nemt at gøre, fordi så har jeg jo lavet mappe, jeg har skrevet tekst, jeg har scrollet ned. Så det er nemt nok at lave en ekstra, men da jeg lavede den ekstra video, begyndte jeg at snakke om mit telpose. Snakke om, jeg skal gemme. Jeg har fået min YouTube-penge, men der kom lidt under 3.100. Så jeg gemte de 3.000, og så de lidt under 100 måtte jeg bruge til at betale noget. Noget jeg ikke fik betalt, fordi der var problemer med noget betaling med noget kassekredit og sådan noget. Så jeg fik ikke de penge til cola. Det er derfor, jeg går og køber cola nu og sådan noget på mit kassekredit. Så jeg brugte 700 kroner på min kassekredit også går. Jeg købte cheeseburger og cola og slik og sådan noget. Men for ikke at fortsætte med det, fordi jeg skulle stoppe helt med at bruge penge på den kassekredit, fordi så falder mit afdrag ikke. Så jeg må ikke begynde at købe løs. At jeg lige går ned og køber noget cola, det er noget andet noget. Man skal ikke til at købe en masse ting online med min kassekreditkort. Det skal jeg bruge mine penge for min førtidspension. Jeg får noget førtidspension på tirsdag, og så skal jeg betale regninger onsdag. Så er der 700, fordi jeg skal så ved gennem, der er 3.600 kroner tilbage. Jeg tænkte på at gemme 1.000 eller 3.000. Jeg skal bruge 3.500 ekstra til august til at betale den der åndssvagt shopkredit. Det der jeg betaler næsten 2.000 om måneden på. Når jeg betaler mit afdrag til august 2.000, så mangler der 2 gange 1.600. Altså lidt over 3.200. Jeg regner med 3.300. Plus gebyr. 300, så det er 3.600, så jeg skal bruge 4.000 kroner til det der. Det har jeg så, I kan have det næste uge. Så jeg har fundet nogle præsendinger, som passer helt fint, de er målet her. Nej, jeg skal også bruge det, når jeg skal ud at rejse, fordi jeg har ikke 1.000 kroner til et hotelværelse, når jeg engang skal ud at rejse. Med fly eller tog eller bus og sådan noget. Jeg har ikke 1.000 kroner til at lige op og sove på et hotel og sådan noget. Så det er nogle gange, så kunne man, jeg spørger ikke at sove 8 timer træk. Man kan godt sidde og sove 2-3 timer et eller andet sted. Op ad træ eller sådan noget. Men altså, man skal lige sidde, man er nødt til at sidde i læ for vind og vejr og sådan noget. Man kan godt sidde, for hvis man har en rygsæk. Jeg har en rygsæk på ryggen, det kan man bruge som form for pude. Nå, man kan godt sætte sig op ad træk med sådan en rygsæk på ryggen her. Og så putte noget vand på sending hen over hovedet. Så. Man kan også få sådan noget i friluftsbutik. Man kan få sådan nogle biovac på sendinger, tror jeg det hedder. Man kan få sådan nogle letvægtskostop. Jeg ved ikke om de vejer 600 gram, men det koster også 600 kroner og sådan noget. Man kan også bruge sådan et stykke billig plastikpræsending i Holm Viborg. Så det er det, jeg skal have købt. Så jeg har fundet sådan nogle billige plastikpræsendinger, som passer i det mål, jeg skal bruge. Så jeg skal ikke bruge min, jeg må ikke bruge min kassekredit til at købe sådan nogle. Se, den er en meter. Den er meter 7 gange 2 meter, så den passer altså lige perfekt til min pose. Nej, jeg tænkte på, at man kunne have sådan en der i en i sådan en kabinekuffert, når man skal rejse. Sådan en kabinekuffert. Man må have 8-10 kilo bagage med sådan. Man kunne have sådan en presenning med, og så have sådan et lægunderlag. Sådan en kabinekuffert, den er 55 gange 40. Nej, det er 55 cm høj den højeste, og 40 cm bredden. Så man kunne købe sådan en skumpresending, sådan en i god kvalitet. Man kan få nogen, der er til at folde sammen.
Men altså, du kan ikke, den er jo mere end 55 cm bredden. Men man kunne lave en, man klipper over på midten eller så. Man kan lave sådan en speciel skumpræsending, der kan være i sådan en. En skumpræsending, så har man det mindste noget, man har siddet på, og så skal man bare have et eller andet over hovedet. Og den er mere... Nej, den er faktisk kun 50. Den er 50 cm bred, så den kan faktisk godt være på højkant. Så det kan man jo så gøre. Man kan så købe sådan en, og så klippe den af, så den er 54, så den kan være indeni. Så den er kun 50 cm bred, sådan en. Så den kunne godt være sådan en kabinekuffert. Men den skal være maks 20 cm bred, jo. Så jeg har ikke sådan en kabinekuffert 20 cm, det er jo så udvendigt, må det er jo ikke indvendigt. Men er det sådan ting, jeg skal finde ud af? Nej, den kan lige ligge, hvis man ruller sådan en sammen. Den kan lige ligge i sådan en kabinekuffert, kan også trykkes flad, jo. Så det skal ikke være sådan en her, for det er sådan en helt billig, 1-50 kroner. Man kan få sådan en vinterskumslægunderlag, sådan en til 300 kroner. Man kan få nogle helt dyre, 300-400 kroner. Der er ekstra tyk og solade. Der, de har også nogle, der er lavet, så de kan folde sammen. Der er nogle, der er lavet, så de automatisk er foldet sammen. Så de bedre sidder på, bag på en rygsæk. Og de er lavet til at folde sammen i stykker, så man kan bedre sætte det fast. Nej, den passer i målene her. Fordi posen er... skulle lave en af 90 cm bredden, jo. Fordi 2 gange 90, det er jo 1,80 meter. Altså den der præsending der, den er 1,7 gange 2 meter. Den her 1,7 gange 2 meter står der der. Det vil sige, nu tager længden der, bredden passer. Længden skal så være 70, fordi 70 plus 70, det er 1,40 meter. Og så 30 cm i bunden. Jamen det er jo lige nøjagtigt 1 meter og 70. Og bredden er der jo. 1,70 meter, men jeg er ikke helt vågen, så jeg skal have fat i det der præsending, og så skal jeg tid til at sidde og klippe det ud. Det koster kun 5,5. Så jeg skal have fat i sådan en præsending, og så må jeg sidde og klippe det ud. Må jeg sidde og prøve at klippe det ud, og så skal jeg prøve, og så taper jeg det sammen. Så taper jeg det lige sammen midlertidigt. Fordi jeg har ikke nogen symaskine, skal finde ud af, hvordan man skal en symaskine, men de kan folde syde sammen på en eller anden måde. Hvordan man gør det, det ved jeg ikke. Det må jeg finde ud af. Så det kan også godt være, at det er fint nok bare at tape det sammen. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det skal lige syge sammen også, hvordan man gør det. Så ellers må jeg gøre det i hånden. Så må købe noget nål og tråd. Nej, jeg forestiller mig lige bukker. Først bukker man kanten op og laver sådan en kant, hvor man lige syr på. Og så syr man sådan 2 kanter på en anden, ikke? Nej, jeg tænker på, at man lige bukker en halv millimeter. Altså kanten af den der procent bukker man lige en halv millimeter. Folder en halv millimeter og syr den, limer den og syr den. Og så gør man begge to, så syr man de to sammen. Syrer man den sammen, man kan også give den en knat lim. Så og det må jeg lige finde ud af, at man køber sådan noget plastiklim. Så den også er limet sammen også. Så der både syde og lime sammen. Altså det kan man også gøre, når man folder siden. Inden man folder siden, jamen, så giver man lige en stribe lim.
og så folder den, så syrer man lige en gang. Så har man en kant, der er lidt kraftig, og så syrer man de to kanter sammen. Så syrer man kanterne sammen. På en eller anden måde, de er ikke syet sammen, de er så syet sammen på den måde. Og som om den er syet ekstra hernede også. Nej, så har de syet de to stykker, der er en syning hernede, så syr de to sammen her. De der to ned. Så må du lige finde ud af, hvordan de gør. Så jeg skal bestille det der, men altså jeg prøver på at spare nogle penge sammen i banken også, så det jeg har jo sat i hovedet nu, det skal være de der 3.000, jeg gemmer min førtidspension, skal ikke være 2.000, heller ikke 2.500. Så der er kun 600-700 kroner tilbage, det skal jeg altså bruge til cola, så det bliver nok ikke det her måned. Jeg gider ikke at bruge 200 kroner. Ud af 700 kroner til helt måned. Det kan godt være, jeg gør det. Det kan godt være, jeg gør det og lige bestiller og tager noget af det fra. Det kan godt være, at jeg taber det her, gør, fordi jeg ikke er vågen. Det er også derfor, der må ikke stå sådan noget cola, må ikke stå tæt på min computer. Så. Fordi jeg gør sådan noget der, som jeg gør nu. Så. Nej, jeg kan tage lidt fra. Så og bestille. Jeg mangler sådan set kun. Jeg har tape selv. Så må tage noget op. Der er næsten ikke nogen penge, men der er jo mange penge ud af 700. Må tage. Jeg vil godt have det der flyttape. Tag de der hjul fra 15 kroner. Der er sådan stort, der er sådan større præsending til 15 kroner. Vi kan også vente med det. Må vente med den der. Så der er flyttetab her. 18, det vil jeg godt have med sådan et. Og så er der 10, så er vi nede på 142 kroner. Så jeg har jo sådan set, jeg har tape jo. Jeg har tape. Så jeg har tape lige til at lave test, jo. Så lad os nu være, jeg kan have det der med, men der er jo så lidt penge, det er jo kun 40 kroner, så er vi nede på 142. Så det kan være, og det er sådan en hundetæp, eller det er sådan et flyttetæp der på, det kan man bruge til at lægge ned. Det vil være billigt, koster kun 18 kroner sådan et. Hvis det er sådan en pose til en hjemløs, hvad der er godt at have sådan en med. Sådan et nødtæp. Det er 2 meter langt op og 1,5 meter bredt. Det kan man nærmest ligge og sove under. Det er nærmest sådan et sådan tæp som her. 2 meter langt og 1,5 meter. Det kan man ligge. Altså når man har tøj og jakke på, så kan man lige tage sådan et tæp henover sig. Og så sådan en pose hen over hovedet der. Så det beskytter dig lidt. Det beskytter dig bedre, i stedet for at ligge på en papkasse og sove på et forto. Så har man både et minitelt, sådan en teltpose hen over hovedet, der beskytter lidt mod regn og blæst. Og så også et lille tæppe her.